sur la place, chaque passe, chaque vient, chaque va. Goddag, mit navn er Frederik Rolin, og jeg skal medvirke i Oper Hedelands version af Carmen her til sommer i rollen som Morales. Og jeg sidder her blandt badedyr og andet godtfolk her på Aarhus Teater, fordi vi lige har spillet børneforestillingen for 600 første, anden og tredje klasser. Men til sommer, der handler det altså om Carmen, og det glæder jeg mig sindssygt meget til, fordi Carmen er min yndlingsopera. Simpelthen, det er førstepladsen, den ryger ind på. Morales i Carmen, den rolle, jeg skal synge, han er faktisk den første, der synger en solistisk linje i forestillingen. Så han er lidt med til at åbne ballet. Og han synger sammen med alle soldaterne om, hvor langsomt tiden går. De keder sig, ryger cigaretter og kigger på forbipasserende for at få tiden til at gå. Men jeg lover, at det ikke bliver kedeligt til sommer, når vi skal spille Carmen. For Carmen er verdens bedste opera. Hvis man spørger mig, i hvert fald. Det handler om jalousi og kærlighed, mor og de helt store følelser. Jeg glæder mig, og jeg håber, at I alle sammen kommer, køber billet og kommer ud og oplever verdens bedste opera.